2, 1, go! Okay, så vil du ikke gøre det der. Eller jeg vil trykke på. Nu har du våd. Mod i tusser. Vi skal godt tale med Ries i Hauke. Ah. Det er fint. Jeg har også prøvet for dig. Vi kan tage hævn sammen, når han sover. Så kommer han derud i sneen. Han får bare sne i sin seng. Ikke andet. Nej, det er jo i gang med at skaffe dig fjender. Og vi ved godt, hvem der går til at sove først, normalt. Nå, hvor lad os tage det Det lige. er i hvert fald godt her. Jeg ved godt, hvem der sover sidst. I det mindste. Hvad er det med Awakening Kicks i det gang? Jeg raper den ikke, den raper mig. Ah, okay. Det var Det er i hvert fald lige blevet det, der fedt. skete. Ja. Okay. Yeah, right. Jo. Ej, det der er fredsaftale indtil du går i seng. Ja. Men der bliver genforhandlinger inden det. Ja, så kan det godt være, at aftalen den går ned, så den ikke holder så længe. Så er du klar til at filme videre, eller? Jeg filmer stadigvæk. Det er en interessant drama, vi er kørende her. Danny, du skal ikke tage bevismateriale af ved at ødelægge sengen. Hauke, hvis du ikke har sagt det, var du ikke blevet opdaget nu. Hvad troede folk så? Hauke lavede? Hvad skulle Hauke ellers lave? Nej. Ryggen gik i stykker, der kom vand ud over det hele. Jeg sprøjte på. Hvor er du dum? Så det var man lige også oplevet. Så. Du har lige brudt fredsaftalen. Det er min sprøjte. Ja, okay, ro på. Det er min nipple, ikke? Ej, det er fair. Lad være. You don't like that, Nej, jeg gider ikke sprøjte. Okay. Det er godt, at vi giver noget mere selv. Det er ikke mit håndklæde, vel? Det er sgu ikke. Har du taget mit håndklæde? Det er ikke mit, vel? Det er heller ikke lidt. Der er ikke plads til mit, kan hænge derude, fordi jeg har brugt alt pladsen. Og fordi man har 2 håndklæder. Haft lige fået været lidt gay. De er altså kun halv størrelse. Det er sgu da lidt vådt, den her, hva'? Hvad er der sket? Ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Okay. Danny, freden er i hus, du kan godt stoppe med at Klokken filme. er 10, nu skal vi være stille.